Nå, nu trykker jeg. Nå, jeg har inviteret dig. Jeg har lige inviteret dig på det. Hvad snakker du om? Få se. Det var jo allerede inde. Ups. Kobi. Du er jo også helt bollet jo. Jamen nu lægger det jo fucking meget seriøst. Nu kan jeg jo slet ikke. Jeg har bare ødelagt det hele for dig. Kom nu. Og kunne du godt lige ind uden stopper vi lige. Hvor fuck er du henne? Gud, jeg er her, jeg holder. Kubi. Guys, hvis I godt vil add M&M's, så har vi hende lige her. Hvorfor har du sådan en skibby avatar? Jamen, det er fordi, det ved jeg ikke. Hvad er det, du føler for? Ja. Føler bare lige for at være lidt skibby. Kender. Det var bare lige i min Smack. Min Roblox era, jeg bare lige lavede det der. Din Roblox era. Ja. Mom is not a face, is actually lifestyle. Hvor vi begge to så sygt McDonald's i stedet. Ja. Begge to, jeg bruger sgu da ikke mit eget internet lige nu. Kom igen. Hvorfor fuck er du så tynd? The night shifts. Smack my ass. Turns on radio. Dies. Turns emo. Ja. Smack my boy, smack my boy, smack my boy. Jeg laver lunger i dag i skolen. Okay, det har vi bare ikke. Det har vi sgu da. Men sådan, der er 3 af vores lunger. Så er det sådan en firkantet bil. Gud, det er vores kollega, det her. Det er vores kollega. Det var vores kollega, det her. Det er bare Nedim. Det var Nedim. Det var Nedim. Ej, vi skal lige have afstandsbedømmelse. Fucking Nedim. Det var fucking Nedim. Ej, guys. Talk to Nedim. Ja, I er bare for meget i det her spil. Jo, altså bare... Bare giv os noget nøjeren at kigge på. Ja. Jeg kan ikke gøre På den mummer på skærmen, eller bare gøre et eller andet. De må bare spise al maden. Ja, han spiser alle de der, hvad hedder de der peanuts. Det har han spist alle peanuts. Ej, Nedim. Hvordan fuck er det Nedim, han går? Hvad er Nedim? Nedim på helvede. Nedim er skid. Nedim er bare ikke skider på dig. Nedim går tilbage. Nedim. Vi skal klokke ind. Hvad fuck betyder det? Skal vi ringe ind? Jeg klokker ind nu. Ej, jeg troede det var et face, så det bare ser ud til at det ikke et ansigt. Nej. Oh my god, nu skal vi bare restock alt det mad, Nedim bare spiser. Nedim for helvede. Perfekt. Nedim er bare et hver eneste. Eneste krumme. Hold da op. Ej, er der bulldog noodles? Hvordan fuck sætter jeg den her kaskulin? Gør det bare. Jeg har sikkert invited Nepal og Pandim, der bare kommer og hjælper med at æde det hele. Bare Nedim. Og Nepal. Gud, hvis der er nogen, der spørger, hvad vi hedder, så er det bare Nedim og Nepal. Nej. Hold da kæft, der var mange i den der kasse. Det var sådan noget, jeg kan. Det var sådan nogle... Nedim-vibes. Jeg er jo Nedim. Ej, gud, det er nøgen, der kommer en bil. Der kommer... Ej. Ej, gud, det er sygt nøgen. Ej, hvad hvis det er Nepal? Det var Nepal, der kommer. Mm. Og det er det bare. Nej, hvad fanden? Er det Arne, eller hvad fuck er det? Det var Panini, der kommer. Det er bare Panini. Jeg skider. Hvad? Hun er jo syg roof. Hvad var roof? Hvad var tag? Hvad var tag? Bare sig bare roof. Det er bare en serious talking her, så. Hvad var du bare min English? Gud, men nu har jeg... What the fuck? Ja. Ej, jeg tror, det er Nepal. Nej, er det? Nej, det er ikke Nepal, det der. Det er mere sådan hans bedstefar. Hvad hedder han? Hvorfor laver du? Napel. Pelski. Det var Pilfinger. Hey. Nu var han syg mysterious. Hvad skal jeg lige med armene? Det er sygt mysterious. Hvorfor kigger han så over på dig? I hvor dyb øjenkontakt. Lige nu så kommer Nepal bare flyvende. Ej, det der papaya. Det kalder bare alle her. Ej, fuck, hun har hourglass body. Det var papaya, hun kom. Papaya, flyvende. Hold da kæft. Prøv at se en skirt. Ej, det kan jeg ikke lide. Ej, hvor nej. Det var julemanden, der var siddet i juletræet. Det var en Jimmy, nu se det med rød trøje. Jeg skyder. Fuck er det der? Det er bare en Jimmy. Det er bare papaya. Det er bare Panini. Kom vi der. Nu så kommer Momo bare ind ad døren med sådan en rød bluse på. Og så er det i virkeligheden bare Nadine. Kom vi. Hold da. Fucking så. Hvor står alle bare
sådan der. Det var så honest reaction. That's honest reaction. Var den dill? Nej, en dill. Den er dild. Okay, han er grim. Det er 100% en Jim. Rød trøje og grim. Det er bare en dim. Så kom han gå. Han er der. Nadim, jeg så han er der. Okay. Kom ind. Gui, er det en dim? Der, nu er lukket døren. Ej, jeg kan ikke lide en dim. Paldim? Det er Paldil? Det er Paldim. Det er fucking Paldim. Det var fucking Paldim. Altså, hans navn er bare Creepy Guy. Det var Paldim. Det var gå under navnet Creepy Guy. Og så sådan en klam lille smiley til sidst. Ej, guys. Hvor fuck flyver Paldim hen? Du var bare væk. Han launcher mig. Folk er sådan en video, kan man ikke falde for at skibe dine jokes. Hov, er der en her? Hvad? Hvad? Wow. Hvad fanden? Mop. Ej, jeg kan fandme ikke mop. Okay, vores bagdør står bare helt åben. Vi har sådan en gun liggende midt på gulvet. Man skal bare betale Robux. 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 Det er fucking sådan noget, Nadim siger. Okay, nu kommer der sådan en van. En Det er van. sådan noget, Nepal kunne finde på at køre i. Han er sådan en kidnapper. Det er bare det, der er 100% Nepal kidnapper. Det er bare Nepal. Kig på ham, det er Nepal, det der. I just met this. Bye from the guy who's just my type. Like the way he's speaking. Don't like his baggy teeth. Like what's up? Hvem er det der? Det var sgu. Hvem er det? Fuck går han hen? Han drejer bare sygt over. Har vi lige en uvending? Nice turn. Turn around. Ligner fucking Tim Hvorfor skal Foreman, jeg det her. Hvorfor har de ikke noget antihistamin? What for me, så stiger de bare det lige ind. Jeg troede, fordi jeg har taget alt quality af, så det er bare... Jeg har bare blevet nedstedet de sidste 30 timer. Gud, der er slet ikke noget antihistamin. Det var blevet nedslidt, jeg bare ikke fattet en skid, hvad der Nej, skete. det prøv at kigge, altså. Gud, vi har ondt i maven. Jeg skal prøve det. Gud, han kommer løbende. Gud, han kommer flyvende. Ja, det skal vi ikke. Fucking er det pinde, mand. Nej, pinde. En lille panini. Fuck din hjerte er god lige nu, kan du se. Der. Her var en BBL, der siger bare 2. Jeg kunne snakke om, der skulle være natural. Den er helt flat. Hvorfor siger vi Fordi han går den her vej. Han skal se et brugt toilet, og så bliver han sur over, at det er overskidt, og så skal vi ud og rengøre. Trust me. Han kommer nu. Prøv at se hans ansigt. Han er ordentligt bollet. Hey, I was gonna use the bathrooms, but the toilets are disgusting. Det er bare Paldim, der bare har overskidt. Han har bare brug for et sted, han kan dyve. Jeg skal selvfølgelig dyve det, så kan jeg lige flytte det op. Lige smør det væk. Lige smør det væk. Gør vi bare med hænderne, eller hvad? Vi gør det bare. Altså, hvem har overskidt hver eneste toilet Det er bare fucking Paldim, mand. Wow! Nepal. Nej, Paldim. You're a weirdo. You're weirdo. Gubbi, hvad så min snavl? Gubbi. Gud, det er fordi, du er inde i væggen for helvede. Gubbi, jeg tror lige, han har dræbt mig eller et andet helt. Den der baby, og den kratter mig helt ud. Nej, Nå. Gubbi! Gubbi, hvad? Nej, Paldim har bare stået der. Kan man sige? Det er bare Nadim. Hvad fuck skete der der? Hvor er han henne? Og han fløj væk. Han launchede bare. Ej, Hej! Dør. ej, det står han Han der. står der bare. Nej, det er terrifying. Paldim. Gubbi, det er Nadim. Gubbi, det er Nadim. Er det Nadim? Gubbi, kig, det er Nadim. Gubbi, kom herover. Gubbi, kig, det er Nadim. Ej, det er bare... Ej, Gubbi, jeg er så klar til at løbe. Gubbi, jeg løber allerede. Gubbi, jeg løber. Ja. Skal vi se, om han kommer flyvende på os? Ej. Nej! Guys. Hvor fuck er Paldim? Gubbi, jeg skider. Og døren er bare lukket alt muligt. Gud, jeg kan komme ind. Gubbi. Gubbi. Ej, hører du det? Hører du det?
BBL. Thanks. Ej, jeg så skide. Vi ikke går fra mig. Det gemmer man i hjørnet. Og vi skal fixe Ej, det mener the lights. okay, når lige herinde. Det var godt, at de gik herinde, med venner. Kunne du var bare så klar. Stay or hide in the bathroom. Kom, Kubi. Vi hider. Kan vi komme ind i hjørnet? Ja. Nok om det.